Okay, så er jeg endnu en gang tilbage, og Liberty, hun er her endnu. Det er pisse irriterende. Men, ja. Hun har bare valgt at støve sig ind på vores ene mærke. Som om hun aldrig gider at gå. Men ud af vores seng, Liberty. Væk. Kan du gå? Nej. Hun vidste simpelthen bare være her. Men så kunne det være, at vi skulle flytte sammen med hende. Liberty. Altså. Okay. Liberty, gider du flytte sammen med mig? Hold op med at danse. Selvfølgelig vil hun det. Åh, oh, her. Så kunne det blive vores første roomie. Thank you. Okay, Liberty er taget på arbejde. Det gør jeg den. Arbejder hun overhovedet? Hvad fanden arbejder hun som? Modulrenser. Okay. Interessant. Så jeg ligger til at sove. Paul? Nej. Kunne være, jeg skulle hyre en gardner til det her. Lad os gøre det, tænker jeg. Så kan vi nemlig rende rundt og høste i stedet for. Det vil vi hellere. Det vil jeg i hvert fald hellere end... Okay, Digte, du må godt stoppe nu. Tag en portion mad. Okay. Høste, høste, høste og lede efter frøer. Det er hvad vi kan. For vi er nemlig digte, som elsker at høste og lede efter frøer. Nu er du gået helt derhen.
Okay, på tilbagevejen herhenad, der kan du så høste lidt mere. Sådan der. Gik du ikke i bad før? Ej. Tag et brusebad så. El-selskabet har lukket for dine regninger. Ja. Så må vi jo nok hellere betale. Bum. Og så når du kommer tilbage, så... Der er lukket for strømmen. Okay, det gælder så simpelthen også... Der. Det er så i orden. Så kan vi jo sælge lidt her imens. Lad os se, om vi ikke kan få de 3.500. Og vi nærmer os. Gud, har vi 70 af dem der. Hold op. Tæt på. Der er vores gartner. Det går hurtigt. Dans, digter, dans. Nå, det skulle være, at vi lige skulle have Liberty herhen. Wow, hun er træt. Tænker lige, vi kan lige udvide den en bredde bagud. Sådan der. Ja. Nå, hun er træt, så må hun nok hellere serve. Niveau 2. Lyt til musik, og så male et stort klassisk maleri.
skal man male, min pige. Åh, den gardner, den bliver bare ved i lang tid, hva'? Hvad, Liberty, var det ikke noget med, at du skulle på arbejde? Liberty tager på arbejde, det er jo den. Vores første roomie tjener også penge til os. Jeg synes, det tager rimelig lang tid med alt det der maleri. Okay, send. Ja. Tag noget yoghurt. Noget cornflakes. Gå på WC. 227 kroner. Poha. Og det tager du med din gode vilje. Se, hvad har vi egentlig? Vi har 400. Lad os få 400 hen. Vi har snart pengene. Går du på WC nu? Inden du tisser i bukserne. Tis. Sådan der. Nej, ikke lige nu, sommer. Jamen, vi skal ikke med på spøgelsesaften. Liberty, du må gerne komme herhen. Jeg troede, vi var blevet gode venner. Vi har råd til køkkenet. Til køkkenet. Ui. Undskyld. Smider den bare ud. Ud med dig. Der skal køkken ind. Der. Blå. Jeg lige se. Det kunne være, at vi skulle sætte noget tag på her. Det er jo gratis. Yay, vi har et skur. Jubi! Hvor fint. Okay. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg laver. Sådan. Digte, så må du høst alt. Vi har faktisk næsten alt, vi skal bruge nu. Lad os se, om vi kan få et stolesæt. De kan allerede udvikles igen. Udvikle.
Jeg tror, vi har råd til et stolesæt. Sådan der. Yay! Har lige, rykker lige noget af alt det her. Jeg vil gerne bare lige have den tand ud. Så er der ligesom symmetri i det her. Jeg kan ikke have det, hvor der ikke er symmetri i det. Lad os se, så har vi vores værtsstation. Der, den her, den behøver ikke lige at være der. Den kan stå on the other side. Så kan vi overføre 1000. Yay! Lad os lige gøre det i dag, så vi kan se, hvad vi laver. Så har vi et WC der. Vi mangler en håndvask. Synes nok, der var noget. Lad os se. Om vi kan få et par køkkenborde her. Hvorfor gider du ikke at være et hjørnestykke? Sådan der. Så en håndvask. Tag den her. Yay! Vi er der næsten. Næsten. Så vil jeg faktisk også godt lige have det malet, hvis vi har råd til det. Det har vi. Vores lille skur er blevet malet. Jeg er så stolt. Så lad os se. Vi skal have et skilt, synes jeg. Men kan det her skilt ikke blive større, eller hvad? Gider nok bare ikke. Sjovt, den gider ikke. Skal vi have en burger? Jeg synes næsten, vi skal have den der. Okay. Og vi kan stadigvæk godt overføre 300. Så lad os se. Vi har råd til bord. Der er en af de her borde, man kan... Så kan det være, det er det der, jeg skal have fat i stedet for. Jo, vi har lige præcis ikke råd til det. Men det ser godt ud indtil videre. Det skal nok blive godt. Så kan vi lige rende rundt igen. Det giver sgu penge, det her. Grave.
nogen, der har gratis mad? Ikke der. Ikke endnu i hvert fald. Heller ikke herovre endnu. Oh, sommer. Ja, du kommer som kaldet. Som kaldet, siger jeg. Smukt. Lad os få noget mad. Øj, vi har fundet mange ting. Øj, 100 kroner for den. Der. 125, jamen dog. Jamen dog. Langt over de 1000 igen. Det er godt at se. Dejligt. Når du er færdig med at spise, så kan du lige høste det sidste her. Come on. Jade, vi har ikke tid lige nu. Hvor er du henne? Ja, okay. Det er okay, du giver op nu. Det er okay, så kan vi bare købe lidt mere, og så i næste afsnit, så åbner vi restauranten første gang. Yay! Lad os overføre 1000 igen. Hov. Damn, det var ikke meningen. Så lad os se. Dem kan vi godt få to af. Og skal vi have nogle barstole? Sådan der. Måske vi lige kunne gøre noget her. Så må rykke alt det her over på den her side. Så det ikke lige er noget, vi reklamerer med på den måde. Wow, så er tiden også gået. Mon Dorte når herhen. Hvor er hun? Er Dorte? Jamen Dikte. Mon hun når hen. Der kommer hun, der kommer hun, der kommer hun. Lige så stille og forsigtigt. Hun nåede det.
ved ikke lige, hvorfor du banker på ved hovedet eller ved toiletdøren. Som om, er der nogen derinde? Ja, men så vælger jeg jo at slutte det her afsnit af her. Næste afsnit, der åbner vi vores restaurant for første gang, og der giver den så også et navn. Så glæder jeg til det. Indtil da, have en rigtig god morgen, middag eller aften. Husk at passe på jer selv, og så ses vi næste gang. Hej hej!